Hej. Nu er dronningen jo pænt god til magi, men det er vand i forhold til, hvad Anne-Katrine her kan. Så nu skal I se. Hvem er det, jeg ser, når jeg kigger i spejlet? Er det en fjende, en ven? I en drøm mærker du en forvandling. Hvor forsvinder du hen? Jeg drages mod lyset og en anden virkelighed. Nå, hvem er nu skønnest i landet her? Ej, jeg er slet ikke sådan i virkeligheden. Jeg er enormt sød. I må ikke tro, jeg er sådan.